Yes, okay, så skal vi spille det her. Spille. Okay, så skal jeg være rød. Og så skal jeg være... Det er nok det sjoveste. Ja, vi holder sammen spil. Fuck. Spejser. Fuck. Men jeg vil nok tro, jeg ikke kender det her spil for lidt. Der er mange kendte streamere, der også har spillet det her spil. Shit, hvad sker der? Er der ikke nogen anden? Ret sjovt. Okay, så bukker jeg mig her, og så løber der. Hvad fuck op den der? Ja. Fuck, det kan man ikke. No. Oh fuck. Væk. Løb, hvor satan. Hvor fuck er de henne? Okay, hvor er de henne? Jeg går lige op på den her bro. Så burde jeg ikke kunne se dem. Hvad er jeg rød eller? Fik jeg? Nej. Fuck. Nej. Fuck. Min egen ven kørte mig. Men han ven dræbte mig, man. Shit. Okay. Nå, fuck mig, jeg er lidt smiley. Hvorfor er der sådan nogle Bigfoot, mand? Hvad sker der? Hvem er ham der? Væk! Fuck, man skal væk, mand. Spartacus. Rammer jeg alligevel snart, eller hvad? Kom nu. Fuck.
Hvor fucking mange slag skal den have? Er du gal, mand? Shit, man. Jeg kunne godt nå ham, der han er Bigfoot, mand. Er du gal? Men det er et meget sjovt spil, det her, så kan man så være kriger, man kan være soldat, spydmand som ham her, så ja. Men altså, ordentligt griner. Men yes, skal jeg lige få den her ned. Og ja, men sådan må der have stor sten, mand. Det smager også noget træ. Død, mand. Der er kraftigt en pil igennem hovedet, mand. Er du shine, mand. En pil igennem hovedet, død engang. Lige igennem the brain, mand. Okay. Nej. Oh fuck. Han er ikke engang med mig ham der. Ej, okay, mand. Hvad sker der, mand? Hvor er det lidt det der, mand. Nå, ja. Jeg vil smutte, så jeg håber, I nød videoen på 1 minut og 50 sekunder. Altså. Men vi ses.